Hej. I dag der skal vi lige se, hvordan du og din makker, cykelmakker, er det andet køn, har mulighed for at vinde nogle fede præmier fra ejeren. Prøv lige at kigge med her. Yes. Først og fremmest så skal jeg lige huske at sige tak til ejeren, fordi at de har sponsoreret de her fede præmier, som I nu har mulighed for at vinde. Og jeg skal lige minde jer om at huske at følge os og like os og alle de der ting, som gør os glade, men som også betyder, at vi får lidt mere reklameværdi for nogle af de her i branchen, så de får lyst til at give os nogle flere præmier, vi kan lade ud. I dag der skal vi dyste om et par lækre damebukser, vinterbukser. Det passer jo godt til årstiden, og selvom det er lækker solskin i dag, jamen så er de her altså bare guld værd. Det er en størrelse large, så hvis du ikke lige kender en dame i størrelse large, så kan det være, hun kan give dem væk til en anden. Her, det er lidt mere sådan uni-size. Den passer alt lige fra Mercedes til UP. Det er tæderårsvejk. Så når du kommer hjem fra skovturen og hen til bilen, så kan du lige smide den her over sædet, så du ikke sidder og fedter det ind i mudder og alt muligt. Så nogle fede præmier, I lige kan vinde. Godt. Og hvordan gør man så? Jo, nu skal I høre her. Det som vi gerne vil have, det er, at I lige kommenterer nede i vores beskrivelse herunder. Så kan vi finde jer. Og det der kunne være rigtig fedt, det er ikke et krav, men det kunne være rigtig fedt, hvis I lige skrev navnet på den, er det andet køn, som vi vil dele her med. Og kunne I ovenikøbet få vedkommende til lige at gå ind og like jeres kommentar, eller lige skrive en lille modsvar derinde, så ville det være rigtig, rigtig fint. Men selvfølgelig ikke et krav. Vi trækker helt lille lod imellem alle dem, der er hernede. Jeg håber, der bliver rigtig, rigtig mange dernede af. Og så på tirsdag, den 15. må det være, klokken 8 om aftenen, der trækker vi simpelthen lod. Og så finder vi de to vinder, som får direkte besked, men vi skriver det selvfølgelig også lige ind på Facebook-siden, så man kan følge med derinde og se, om man har vundet. Godt. Og så husk, at hvis du kan lide det her, så kan du se vores seneste afsnit heroppe. Og hvis du er til skiløb, så husk, at her, der har vi faktisk lavet en skikanal også, der hedder SkiTV. Og der kan du altså gå ind og se det seneste afsnit derfra, hvis du nu alligevel er på vej ud i den vilde verden. Og husk at følge os på logoet. Vi ses.